bare en fantastisk ære at være her i dag og fejre påsken. Det er noget ganske særligt. Og vi skal slå op i Matteus evangeliet kapitel 28, og vi skal læse herfra, hvad der skete den morgen. Kapitel 28, vers 1. Der står sådan her: Efter sabbaten, da det gryede af den første dag i ugen, kom Maria Magdalene og den anden Maria for at se til graven. Og se, der kom et kraftigt jordskælv, for Herrens engel steg ned fra himlen og trådte frem og væltede stenen fra og satte sig på den. Hans udseende var som lynild, og hans klæder hvide som sne. De, der holdt vagt, skælvede af frygt for ham og blev som døde. Men englen sagde til kvinderne: Frygt ikke. Jeg ved, at I søger efter Jesus, den korsfæstede. Han er ikke her. Han er opstået, som han har sagt. Kom og se stedet, hvor han lå, og skynd jer hen og sig til hans disciple, at han er opstået. Han er opstået fra de døde, og se, han går i forvejen for jer til Galilea. Der skal I se ham. Nu har jeg sagt jer det. Og de skyndte sig bort fra graven med frygt og stor glæde, og løb hen for at fortælle hans disciple det. Og se, Jesus kom dem i møde, og hilste dem med et godmorgen. Og de gik hen og omfavnede hans fødder og tilbad ham. Da sagde Jesus til dem: Frygt ikke, men gå hen og sig til mine brødre, at de skal gå til Galilea. Der skal de se mig. Her ser vi de første, der går hen til graven. Det er kvinderne. Det er kvinderne, og de havde ikke en klippefast tro på, at han var opstået. For de havde salver med til at... De håbede jo på, at de kunne komme ind og få lov til at salve hans legeme. Men der var sket noget. Jesus var opstået fra de døde. Og de løber tilbage, og de fortæller alle disciplene, de her apostle, som havde fulgt Jesus i så mange år, de fortæller dem, hvad der er sket. Og en siger, det står faktisk i Bibelen, de siger, det er kvindesnak. Kender I det? Og det var der ikke nogen, der gjorde. Det er kvindesnak. Jeg går lige herover. Det er kvindesnak. Men Peter og Johannes, der står, at de begyndte at løbe. De løb mod graven. Og Johannes, han siger i sit eget evangelium, han siger, de løber om kap nærmest. Og Johannes, han siger om sig selv, jeg kom først. Men han turde ikke se ind. Det gjorde Peter. Og graven, den var tom. Så de løber tilbage, og de fortæller disciplen, de fortæller apostlene, Jesus er opstået. Men de troede dem ikke. De var fulde af tvivl. Kort tid efter, så læser vi om to disciple. De var på vej hjem fra Jerusalem. De boede i en lille by, en lille landsby, der hed Emmaus, 10 kilometer fra Jerusalem, og der gik de på vejen. Og mens de går på vejen og taler om det, som er sket, så møder de en mand, som slår følge med dem. Og på vejen, der går de, og det lader til, at den her mand, han ikke ved, hvad der er foregået. Det kan de ikke forstå. Så de forklarer ham, at der er sket det her forfærdelige. Vi har fulgt den her mand, Jesus, og han skulle befri os. Han skulle være Israels befrier. Men vores egne ledere, de fangede ham. Og nu blev han dømt til døden, og han blev korsfæstet af romerne. Han er død. Men der går et rygte. Han er opstanden. Og de går med den her fremmede mand på vejen, som begynder at fortælle dem om, hvad der står i Bibelen, hvad der står i skrifterne. Lige fra Mosebøgerne, i Salmernes bog, han åbner skriften op for dem. Og da de kommer til Emmaus, så står der, at de overtaler ham til at gå med indenfor og få noget mad. Og mens de sad der, så bryder manden brødet. Og pludselig åbnes deres øjne, og de ser, det er Jesus, den opstandne Jesus. Og så forsvinder han for øjnene af dem.
Så de her 2 mænd, de løber tilbage til Jerusalem. De løber de 10 kilometer tilbage igen. Og de fortæller alle brødrene, vi har mødt ham, den opstandne Jesus. Thomas, han troede ikke et ord af det. Han sagde, jeg vil se det. Jeg vil se det, før jeg tror det. Når jeg tænker på de her mennesker, så tænker jeg på os i dag. Vi er på samme måde. Og jeg synes, disciplene her, de giver os alle sammen håb. Vi kan være skuffet. Vi kan være skuffet på Gud. Vi kan være fuld af tvivl. Og alligevel så har jeg det sådan på fornemmelsen, de her kvinder, de gik med et eller andet håb i hjertet om, at det umuligt skulle være sket, at han ikke var død. Og da Peter og Johannes, de løb, da de har hørt det her, prøv at forestille jer, hvad der havde været i hjertet på dem. Jeg tror, at mange af Jesu ord, det var kommet tilbage til dem, at han skulle opstå igen på 3. dagen. Og der løb de, og der så de den tomme grav. Og vi skal læse her nogle ting fra Bibelen, som også fortæller os i dag, hvad betyder det for os i dag, at Jesus han er opstået. Det var ikke bare noget, der foregik der i Jerusalem. Det var en ny epoke, en ny tid for hele verden. Og Jesus han møder os i dag. Bibelen starter jo med at fortælle os om, at mennesket var i et fuldendt forhold med Gud. Et fuldendt forhold, hvor de havde fællesskab med Gud. Og Gud han giver alle mennesker et frit valg. Alle mennesker, vi alle sammen er skabt med et frit valg. Vi kan vælge, og vi kan fravælge. Og Gud han sagde til de første mennesker, I kan vælge mit fællesskab. Jeg har givet jer alt. I skal herske, I skal regere, I skal vokse. Det er jeres, det er alle sammen. Men der er bare et træ, I ikke må spise af. Der er bare en frugt, I ikke må tage af. Og lige præcis det træ og den frugt spiste de af. Og synd kom ind i verden. Og jeg er ked af at sige det. Ligesom vi alle sammen er født ind i en familie, det kunne vi ikke gøre for. Det blev vi bare. Vi kunne ikke vælge det. Nogle blev født Christensen, nogle blev født Nielsen, Jensen og hvad vi ellers hedder. Men vi blev født ind i vores familier. Sådan blev vi også født ind i den her verden. Og vi tilhører den menneskeslægt, som Adam, han var stamfar for. Så vi er født ind i synd, som adskilte os fra Gud. Og dengang mennesket faldt i synd, da Gud kom i haven, så siger Gud sådan her, at fra kvinden og hendes afkom skal knuse dit hoved, sagde han til Satan. Og det var Jesus Kristus. Igen hele skriften, der kan vi læse om, at der vil komme en. Han skal være vores frelser. Han skal knuse slangens hoved. Han skal overvinde dødens magt, fordi sammen med synd, der kom der også død ind i verden. Der kom sygdom og nød ind i verden. Så derfor er det utrolig vigtigt, at vi forstår, at vi som kristne, vi er kristne, fordi vi tror på opstandelsen. Opstandelsen fra de døde. Han er opstået fra de døde. Vi bekender det også i vores trosbekendelse. Han var pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfra til dødsrige på 3. dag, opstanden fra de døde. Det er vores bekendelse. Det er vores tro. Det er vores overbevisning. Og vi skal læse her fra 1. Korintherbrev 15, vers 3. Der siger Paulus sådan her, at Kristus døde for vores synder efter skrifterne. At han blev begravet, at han opstod på den 3. dag efter skrifterne, og han blev set af Kefas, og dernæst af de 12. Dernæst blev han set over 500 brødre på én gang. I dag så kan vi både se tv og læse om, hvis noget sker, hvis der er et vidne, et troværdigt vidne. Et vidne, det er en, som har set med egne øjne. Det er en, som har overværet. Det er et vidne. Her var der over 500 mennesker, der kunne bevidne, at Jesus, han var opstået fra de døde. Og de mennesker, de gik rundt og fortalte andre mennesker om Jesus. Og da Paulus han bliver en kristen, så møder han de her mennesker, så han har set den opstandende. Paulus havde aldrig set den opstandende. På det tidspunkt men han hører, hvordan mennesker fortæller om den opstandende. Og der er vi i dag. Vi har taget imod det her. Jesus Kristus, han kom.
han døde, han gav sig selv, og han opstod igen. Derfor er det her en vældig, vældig glædens fest. Påske søndag. Og jeg skal sige lidt om i dag, om det, som Jesus har gjort for dig og mig i dag. Hvad det betyder for os i dag. Jesus, jeg har forskellige punkter, og jeg siger ikke, hvor mange punkter jeg har. I Esbjerg, der havde vi glemt at sætte uret til sommertid, så jeg havde en time ekstra. Men den er sat rigtigt. Bare rolig. Bare helt rolig. Den er sat rigtigt her. Men det første punkt her, hvis du tager notater, så kan du skrive med her. Det første punkt er, at Jesus han blev det fuldkomne offer. Det fuldkomne offer. Det var sådan, at Jesus han døde ikke bare på en tilfældig dag. Påske er ikke bare en tilfældig dag. Nej, påske dengang var på jødernes påske. Og jøderne, de kaldte det her Passover. Og det betyder, at de mindes og de fejrer dengang i Egypten. Dengang i Egypten, da den sidste plage kom, der sagde Gud til dem, I skal finde et lam. Et påskelam. Et lam, og det skal I slagte. Og I skal tage blod for det her uskyldige dyr. Og det skal I smøre på dørstolperne ved jeres hus. Og når dødsenglen kommer forbi og går rundt blandt husene, så vil han se blodet, og når han ser blodet, så vil han gå forbi det hus. Der står ikke, og så vil han åbne døren, og så vil han se, hvem der er derinde. Det var faktisk lige meget, hvem der var derinde. Så længe der var blod på dørstolperne, så gik englen forbi. Og der skal vi forstå, at livet er i blodet. At det som var symbolik for en virkelighed, som vi lever i dag, det var også det, de fejrede i påsken. Der var en, der gik en stedfortrædende død. En, der gik i stedet for. Livet er i blodet. Og der var en, der må give sit liv. Og dengang, der slagtede man dyr, som måtte udgyde sit blod. Og Jesus, han gik i dit og mit sted. Dengang Jesus blev dømt, Pilatus, han var jo en retfærdig mand. Han var en udsending for Rom. En højt uddannet person, som vidste, hvad retfærdighed var, og hvad uretfærdighed var. Så han kunne ikke finde nogen skyld ved Jesus. Han kunne intet forkert finde ved Jesus. Så Pilatus, han får den her idé. Fordi det var jødernes højtidsfest, påske, så havde romerne for vane at den ene gang om året vise deres storhed ved at frigive en dømt fange. Så Pilatus, han finder den værste af alle. En folk kender, Barabbas. Så han får Barabbas op af fængslet. Han var dømt for mord og oprør. Han var dømt til korset. Og her står Barabbas, og her står Jesus. Og Pilatus siger, jeg kan ingen fejl og skyld finde hos Jesus. Og så siger han til folket, men hvem skal jeg løslade? Og til en stor overraskelse, så råber folket, løslad os Barabbas og korsfæst Jesus. Så han står i et forfærdeligt dilemma. Hele hans plan, den falder til jorden. Og Pilatus, han må løslade Barabbas. Ser I, der fandt en udveksling sted. Prøv at forestille jer, hvad Barabbas, der gik ned ad de trapper der. Jeg er fri. Fordi Jesus, han gik i hans sted. Og det er det, der sker. Jesus, han led en stedfortrædende død. Og vi kan læse her fra Romerne 5, vers 9. Og han har nu accepteret os på grund af Kristi stedfortrædende død. Derfor kan vi trygt regne med, at når Kristus ved sin død forsonede os med Gud, vil han også redde os på dommens dag. Så Jesus, han led en stedfortrædende død. Han gik i dit og mit sted. Er det ikke en god nyhed? Det er fantastisk. Han gik i dit og mit sted. Og det, som sker her, hvad er det, Jesu blod, det gør? Punkt nummer 3, der står, hvad jeg har skrevet her, det er soning for vores synder. Jesu blod, det soner vores synder. Der er masser af billeder. I hele det gamle testamente, der kan vi bare læse om det. ene eksempel efter det andet. Der er et billede på det, som Jesus han gjorde. Og hvert år,
så gjorde ypperstepræsten det. Israel havde en ypperstepræst. Det var den eneste, der kunne gå ind i det allerhelligste i templet. Der var Guds nærvær at være stærkest til stede. Og der, en gang om året, så var der noget, de kaldte for forsoningsdagen, hvor de tog blodet fra et uskyldigt dyr. Og de ofrede det i al offentlighed. Og ypperstepræsten, han tog blodet i en skål, og han bar det ind i det allerhelligste. Og der sprinklede han blodet fra det her dyr på sonedækket. Det skulle sone hele folkets synd. Og ved I hvad, Jesus, han tog sit blod. Han er vores ypperste præst. Og Jesus, han tog sit blod ind foran faderen, ind foran det allerhelligste. Er det ikke fantastisk? Han tog sit eget blod, og det blev soning for vores synder. Ikke bare vores, men for hele verden. Og Jesu blod, i 1. Johannes 2, vers 2, der står der sådan her, han er et sonoffer for vores synder, og ikke blot for vores, men for hele verdens synder. I går var jeg til en muslimsk forlovelsesfest. Jeg har aldrig prøvet sådan noget før. Der var mange forskellige kulturer og en helt ny verden. Og jeg kender så broren til hende, som skulle forloves. Og han er blevet en kristen. Han er fra Tyrkiet. Og så pludselig så siger han, nu vil min gode ven Frank holde en tale. Og der står sådan de her to forventningsfulde unge mennesker, som skal forloves, og de har lavet sådan et ritual med nogle ringe og nogle bånd og forskellige ting. Og jeg stod der, og jeg sagde jo så nogle ord til de her mennesker. Og så mens jeg stod der, med de her fuldstændig fremmede mennesker, jeg aldrig før har mødt, så bliver man bare fyldt med sådan en kærlighed til mennesker. Tænk så, Gud han elsker alle mennesker. Gud han elsker mennesker. Så meget, så højt, han har sendt sin egen søn til frelse for alle mennesker. Det er det handler om. Ikke bare for vores skyld, men for hele verdens skyld. Uanset kultur, uanset baggrund, så er Jesus her, den opstandne. Og hans blod, det renser os for al synd. Og det næste her, Jesu blod løskøber os. Og det er godt nok et underligt dansk ord. Der er nogen iblandt os, som har mange års erfaring. De ved, hvad ordet løskøbe betyder. Det er sådan et, de har måske sunget nogle sange i gamle dage. Han har løskøbt mig. Men hvis man spørger mine børn, så tænker de, hvad? Løskøbt? Og for år tilbage, der var jeg i Mexico. Jeg boede i Mexico i 3 uger. Og på en skole der, en bibelskole, og jeg boede sammen med nogle andre mexikanere. Jeg boede faktisk med en, der hed Jesus. Han hed Jesus. Det var lidt underligt. Jeg spurgte, hvad hedder du? Han hedder Jesus. Nå. Så kom jeg hjem til Danmark og siger, jeg har boet sammen med Jesus i 3 uger. Men, men vi boede i det her hus. Vi var 7 mennesker, og jeg var den eneste, der ikke forstod spansk. Og i det her hus, der var et stort familiebillede. Og en dag, så kommer dem på billedet. De kom. Undtagen sønnen, han var der ikke. Og vi sidder og drikker kaffe og taler sammen. Og der er sådan en underlig stemning. Så jeg spørger, jeg har en tolk med, jeg spørger, hvordan er jeres familie? Og jeg siger, tak fordi vi må bo her. Så siger de, vi har et stort problem. Vores søn, han er kommet ud i noget skidt, og han er blevet kidnappet. Og i Monterrey, i det område, der var meget sådan narkokarteller og forskellige ting. Så vi sidder der, det er en meget underlig stemning. Og det de her forældre ventede på, det var, at nogen ville ringe og tale om løsepenge. Fordi hvis der var nogen, der gjorde det, så betød det, at han var i live. Se, han var et sted, hvor det eneste, der kunne redde ham, det var, at nogen løskøbte ham. Han var fanget af noget. Imod sin vilje, der sad han fast i noget, som han skulle løskøbes fra. Og det, som sker, det er, at som vi konstaterede, vi er født mennesker. Vi er født som syndere, fordi vi er fra Adams slægt.
Men Bibelen siger, at Jesus var den sidste Adam, som gik i dit og mit sted. Og det vil sige, at Jesus han løskøber os fra syndens og lovens forbandelse. Han løskøber. Han køber dig fri. Og vi skal læse her fra Matthæus 20, vers 28. Ligesom menneskesønnen ikke er kommet for at lade sig tjene, men for selv at tjene og give sit liv som løsesum for mange. Wow, det er Jesus. Og i Efeserbrevet 1, vers 7, der står der, da Kristus døde i vores sted, blev vi løskøbt og alle vores synder tilgivet. Så storslået er Guds nåde. Wow, vi er løskøbt. Han har købt os fri. Fra enhver forbandelse. Fra synden. Fra dødens magt. Han har løskøbt os. Og punkt nummer 5 her, det der sker, det er, at anklagerne forstummer. Til festen i går, så sad jeg ved siden af en anden tyrker. Han havde sit eget firma, et stort firma, som bragte varer og forskellige, alle mulige dele ud i hele Danmark. Og han fortalte lidt om sit firma, og hvad det kostede at have sådan et firma. Og så viste han mig på sin telefon, nu skal du se, hvad jeg har som fast udgift hver måned. 10.000 kroner til fartbøder. Og så viste han mig bare den ene, altså de lå bare legnet op. Det var fartbøder til hans firma, fordi de skulle ud med tingene, og det gik nogle gange lidt for stærkt. Og så sad jeg og tænkte på, det kunne være dejligt, hvis man havde noget, man kunne videresende det til. Er det ikke rigtigt? Det var jo en anklage. Når politiet... hvor mange af jer har fået en fartbøde? Okay. Det har vi altså. Den kommer med sådan en rudekuvert. Hvis man laver rigtig mange af dem, så tror jeg, det er e-boksen. Kommer det e-boksen? Okay. Det gør mig til lidt bedre menneske end dig jo, fordi da jeg fik en sidst, der kom med rudekuverten. Men der er nogen, der anklager os. Er det ikke rigtigt? Der er nogen, der anklager os. Jeg tror, den første, der anklager os, det er dig selv. Vi anklager os selv meget ofte. Vi lever i en form for fordømmelse. Fordi vi er mennesker. Og vi gør forkerte ting. Og vi kan fordømme os selv. Det næste, der anklager os, det er djævlen. Der står i Bibelen, han anklager os dag og nat. Jeg plejer at sige, at djævlen han har sin egen YouTube-kanal i bedste kvalitet, med undertekster og i farver. Og den sender han hele tiden ud. Han viser os noget fra vores indre, der anklager os. Kan du huske dengang, du gjorde det? Dengang, du svigtede. Sådan anklager vores modstander djævlen. Han anklager os dag og nat. Og der står i Bibelen, han anklager os ind for Gud. Men da Jesus han døde på korset, og Jesus han opstod, der forstummede enhver anklage. Og det skal vi læse, hvis ikke du tror mig, så må vi læse det i Bibelen. Romerne 8, vers 33, hvor Paulus han stiller det her spørgsmål. Hvem vil anklage Guds udvalgte? Spørgsmålstegn. Han gør retfærdig. Hvem vil fordømme? Jesus Kristus er død. Ja, endnu mere. Han er opstået og sidder ved Guds højre hånd og går i forbøn for os. Vores skyldsbrev, det som er anklagen, det er naglet til det kors. Og Jesus blod, det renser os for al synd. Han tilgiver os al synd. Så uanset hvad vi har gjort i vores fortid, som djævlen vil minde os om igen og igen, og vores egne tanker vil minde os om igen og igen, der må vi stå fast. Anklagen er forstummet på grund af Jesus Kristus. Halleluja. Punkt nummer 6. Jesus er vores repræsentant ind for faderen. Kigger jeg lige over til Martin her. Kan man få en bedre advokat end Jesus? Det tror jeg ikke. Når faderen ser synden, så ser han en, som er uden synd. En, som er ren. Og Jesus, han er vores ypperste præst. Han er vores repræsentant. Han går i forbøn for os. Tænk sig, Jesus går i forbøn for dig og for mig. Og Jesus, han er fuld af nåde, fuld af barmhjertighed. Han er fuld af kærlighed. Han går i forbøn for dig og mig.
Da Jesus han døde, der revnedes det forhæng i templet. Det forhæng, der var mellem folket og det allerhelligste. Det var lidt større end dit og mit stuegardin. Det var 17 meter højt. Det var 8 meter bredt, og det var meget tykt. Det har hængt der i mange, mange år. Det mindede alle mennesker om, at her kan kun ypperste præsten gå ind som repræsentant for folket. Men da Jesus døde, der kom der et jordskælv, og der står, at det revnede fra øverst til nederst. Det siger man noget om, det var på Guds initiativ. Jeg har sådan en idé om, det var Guds finger, der gjorde sådan her. Har Gud det med dig, som du har det med dig selv? Nej. Når Gud han ser på os, når vi tager imod Jesus Kristus og hans værk på Golgata, når Gud han ser på os, så har Gud det med dig, som han har det med sin søn Jesus. For han ser Jesu blod. Ligesom dødsenglen gik forbi dørene i Egypten, han så efter blodet. Det var det, der betød noget. Gud han ser sin søns blod i dit og mit liv. Det som renser for al uretfærdighed, al synd. Og han har det med dig, som han har det med sin søn. Hvordan har faderen det med sønnen? Han har det fantastisk. Han sidder ved hans højre side. I det himmelske. Halleluja. Det kan man faktisk godt blive glad af. Og tænke på. Når vi sidder der og bebrejder os selv. Vi kan bebrejde os selv for mange, mange ting. Og vi kommer under fordømmelse. Ved hvad anklagerne forstummer. På grund af Jesus. Og faderen, han har det med os, som han har det med sin søn. Han siger til Jesus, dette er min elskede søn, i ham har jeg fundet velbehag. Sådan siger han også om os i dag. Det næste her, punkt nummer 7. Jesus, han helliger os. Gennem årene har jeg arbejdet for forskellige steder. Og når man sådan snakker om tro og forskellige ting, så har man jo sådan nogle sjove ting, man siger til hinanden. Og nogen siger, du er nok hellig, var. Og det smiler man sådan lidt af. Men rent faktisk, så er det rigtigt. Hvis du er en kristen og tror på Jesus, så er du hellig. Det står i Bibelen. Hebræerne 10, vers 10. Og efter hans vilje er vi blevet helliget. Ved at Jesu Kristi legeme er blevet ofret én gang for alle. Hellig, det betyder, at du er blevet sat til side. Gud han udvalgte Israel som et helligt folk. Han udvælger dig og mig gennem sin søn Jesus. Og i vers 14, der står der sådan her, Hebræerne 10, 14. For ved et eneste offer har han for altid ført dem, han helliger, til målet. Jesus gjorde det på korset, som du og jeg ikke kunne gøre i os selv. Han helligede os. Han har gjort os hellige. Halleluja. Et andet punkt her, som jeg ikke kunne lade være med at tage med, det er, at han er vores banebryder. Han er vores banebryder. Alt sammen gennem Jesus. Jesus, han fører os igennem. Han fører os igennem. Da jeg var ung, så havde jeg en kajak. Og den sejlede jeg rundt i ude i Hobugt. Det var vældig hyggeligt. Sammen med sælerne. Og når det så blev vinter, så sejlede jeg ikke mere. Fordi jeg kunne ikke komme videre. Hvis der var is på vandet, så var der is. Og der i Hobugt, der er meget salt i vandet, så det var sådan nogle isblokke, og det var helt umuligt at sejle rundt derude. Så i os selv, så kan vi ikke bane vej. Men Jesus, han banede vejen. Han banede vejen for dig og mig. Og når vi følger ham, så er alting muligt. Og der står her i Hebræerne 12, vers 2, i det vi ser hen til Jesus, troens banebryder og fuldender, som for den glædes skyld, der ventede ham, udholdt korset, uden at ænse det skam, og nu sidder på højre side af Guds trone. Hold jer ham for øje, siger Paulus. Han er troens banebryder. Han gik foran os.
Han gik foran os. Og det næste, som sker, det er, at han gav os en ny status. Han gav os en ny status. Han siger ikke, at vi skal bare anstrenge os lidt mere. Det gør religionen. Det siger, anstreng dig lidt mere. Forbedre dig lidt mere. Gør det lidt bedre. Jeg snakkede med en i går, og han ønskede af hele sit hjerte at være en god muslim. Og så må jeg bare konstatere, at jeg har opgivet. Jeg har fuldstændig opgivet at blive bedre menneske i mig selv. Men Gud har gennem sin søn Jesus givet mig en ny status. Gud siger, alle der tager imod min søn Jesus, giver jeg magt til at blive mit barn. Så vi er blevet sønner og døtre gennem Jesus. Det er jo fantastisk. Vi kan kalde Gud for vores himmelske far. Og det som Bibelen bruger et jødisk udtryk, der hedder retfærdiggjort. Og det skal blive det punkt nummer 9. En ny status, retfærdiggjort. Det er som om jeg aldrig har syndet. Det er som om vi bliver trukket i retten. Og vi ved godt, at vi er skyldige. Alle beviserne bliver lagt på bordet. Vi ved, at vi er skyldige. Spørgsmålet er bare, hvad er straffen? Men ind kommer der en anden, som tager al skyld. Ligesom Barabbas han oplevede den dag. Og pludselig gik Barabbas ned ad den trappe der. Men det, der sker med Jesus, det er, at han giver os en helt ny status. Han siger, at du er retfærdiggjort. Og et hvert menneske kan tage imod den frelse, det nye liv i Jesus, ved tro. Ikke ved at have anstrengelser og klatre op ad den ene stige efter den anden, og forbedre sig til at nå et eller andet klimaks, hvor Gud siger, nu er du bedre, nu kan jeg måske godtage dig, men alle kan tage imod den her gave, som det er i tro. Vi modtager det i tro. Og det som Paulus, det går op for Paulus, han siger sådan her, jeg er korsfæstet med Kristus. Fordi vi kan ikke forbedre det her syndige menneske, vi nu er. Men vi kan lade det dø sammen med Jesus på korset. Paulus siger sådan her, jeg er korsfæstet med Kristus. Jeg lever ikke mere selv. Men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, som elskede mig og gav sig selv hen for mig. Og et andet sted står der, den som er korsfæstet med Kristus, er også opstået sammen med ham. Til et helt nyt liv. Så vores gamle syndige natur, den døde sammen med Jesus Kristus på korset. Og vi opstod sammen med ham. Det er derfor, Paulus han siger, hvis ikke der fandtes en opstandelse, så lad os æde og drikke, for i morgen skal vi dø. Han siger med andre ord, Paulus, det er lige meget så. Det hele er lige meget, hvis ikke der fandtes en opstandelse. Og derfor det sidste punkt, det er opstandelsesliv. Det er det liv, Gud har givet os gennem sin søn Jesus. Vi skal leve i dag, i vores tid, i den verden, vi lever i, der ønsker Gud, at vi skal leve et opstandelsesliv sammen med hans søn Jesus Kristus. Han giver os fred, glæde, hvile, lægedom og evigt liv. Det er det Gud, han ønsker for dig og mig. Som han var, sådan er vi i denne verden. Og det er en fantastisk gave. Jeg ville ønske, at vi havde nogle uger sammen, så kunne vi rigtig se mere af det, som Jesus har gjort for os. Men min bøn er i dag, at vi må se det. Vi må se mere. Hvad har Jesus gjort for os? Han har bragt soning for hele verdens synd. En gang for alle. Og alle mennesker kan række ud og tage imod det. Og det kan blive vores. Ved simpel tro, der bliver vi retfærdiggjort. Og det er påske. Det er påske for dig og mig. Og det sidste billede, slide nummer 25, tror jeg det er. Jeg kunne ikke lade være. Jeg fandt sådan et billede af en løve og et lam.
Jesus han blev det her offer. Jeg ved godt, det ser sjovt ud, men det har en symbolik i det. Jesus han blev det offer. Han gav sig selv. Uden synd, der blev han det fuldkomne offer. Han råbte på korset, det er fuldbragt. Da al verdens synd blev lagt på ham, og faderen vendte sig bort fra synden, Jesu blod, det var rent. Døden kunne ikke holde ham. Og han opstod. Han er opstået. Og derfor har jeg sat den her løve sammen med lammen. Fordi først gav han sig selv. Og så opstod han. Jeg kan godt forstå, at der var nogen, der faldt om som døde, da englen kom. Men jeg siger jer, Jesus, han kommer igen. Han kommer som kongen. Han kommer som en mægtig konge. Og al ondskab skal lægges under hans fødder. Døden er besejret. Det onde er besejret. Jesus Kristus, han er herre. Og hvis nogen af jer ikke kender det her film, der hedder Narnia, så skulle I tage og se den her i påsken. Hvor mange har set Narnia? Den er god. Den er rigtig god. Jeg elsker Aslan. Vi har faktisk kaldt vores røde kat for Aslan. Det virker. Den er ikke blevet kørt over endnu. Og vi tror, den kan holde til i hvert fald en overkørsel, når den hedder Aslan. Men der var bare noget særligt. Jeg elsker at se Narnia, fordi C.S. Lewis, som har skrevet de her bøger, som i sin frelsesoplevelse med Jesus, der tænker jeg, at det her det skal fortælles til mennesker på en måde, som mennesker forstår det. Han skrev de her bøger, og nu er de filmatiseret, og jeg synes, det er fantastisk. Det er jo sådan, Jesus han er. Et lille får, det ved hverken det ene eller det andet. Men en løve kan forsvare sig selv. Og Jesus, han er vores konge, han er vores herre. Jeg vil bede lovsangsgruppen komme frem, vi vil slutte af med at tilbede ham. Som har ført os ud af mørket, som har givet sig selv, som løsesum for alle os. Vi må bare tage imod. Og prøv at tænke på, at han gik i vores sted. Der fandt en udveksling sted. Vi gav ham alt vores, og han gav os alt sit. Vores elskede dronning, hver eneste dag, så vandrer hun, og hun lever i arven, som hun har modtaget i tro. En dag så skal hendes søn modtage den samme arv. Han kan vælge, om han vil leve i den arv, og det betyder. Og ved I hvad, du og jeg, vi har arvet noget. Vi er gjort til medarvinger sammen med Jesus. Lad os tage imod det. Lad os tage imod det i tro. Lad os leve i det. Og det er så vidunderligt. Vi lever i det nye pagt, i det nye testamente. Det, som Gud har givet os gennem sin søn Jesus. Lad os tage imod det. Lad os leve i det. Halleluja.